Blevet torsdag morgen, sidste dag for mig i hvert fald på elgjagt. Jeg har brugt enormt meget tid på at sidde og spejde op på toppen helt op bagved, der er sådan en radiotårn. Så ingen el i går. Der var nogle andre, der så en masse ude i jagtområdet. Men vi så ikke noget fra toppen. Men der er jo langt bedre chancer her om morgenen. I går der stod vi også op klokken. Så stod jeg klokken 4:30 og sad oppe i sådan et jagttårn og kiggede i 2 timer eller sådan noget, før vi gik ned og fik morgenmad og kaffe. Man skal tidligt op, hvis man gerne vil på jagt, så det er fint. Så, men jeg skal videre til Munio i Finland, så jeg sidder bare lige med i et par timer her til morgen, og så går det rundt i området. Der er en masse ren horn, der er mange rener i området, så der er mange horn, så jeg kan finde lidt flere, og så tager jeg hjem og bygge lidt knivskift, der er den eller et eller andet. Så slutter mit eljagtseventyr, og jeg har sættet heroppe på toppen af bjerget hele dagen. Først med Bjarner og hans bedstefar, og så tog Bjarner hjem. Han fik et lift med en af, tror det, familien. Og så har jeg sættet med Bjarners bedstefar næsten hele dagen nu. Mange timer, 5 timer forsinket. Vi stod op tidligt, nu klokken 3. Og så kører jeg bare til længere ind i Finland, til Munio, har jeg en aftale der. Der er sikkert i morgen eller i overmorgen, tror jeg kommer dertil. Så vi siger farvel til jagtområdet, som vi har kigget ud over hele dagen. Det har bare været skidehammerende godt at sidde og kigge her. Jeg tror, at jeg filmer lidt her på vej ned. Det er en fuldstændig vanvittig smadret firehjulstrækkervej, det her. Fyldt med huller, og man bliver kastet rundt. Jeg ved ikke, om man kan se vejen, hvad det er. Det er et særligt terræn. Lad os bare sige det. Jeg er kommet frem til Munio i Finland og skal lave lejr, og så gik jeg lige tænke på, hvad jeg skulle i morgen, men det fik jeg hurtigt svar på, fordi der mangler ligesom noget på bilen. Mit benzindæksel har jeg glemt på sidste tankstation, så nu ved jeg i hvert fald, hvor jeg skal køre i morgen. 100 km tilbage og 100 km frem. I øjeblikket er jeg jo kommet til Finland og besøger en, som hedder Satu, som jeg kom i kontakt med igennem en hjemmeside, som jeg finder steder at bo i Canada for lang tid siden, og fik sat altså kontakt sammen og aftale at komme på besøg her, og har været her et par dage nu. Men de går på sådan en friluftsskole, hende og så en bor sammen med, så de er i skole. Det er en friluftsuddanning, uddannelse ligesom den, jeg har taget. Og så er jeg ude og turiste lidt i dag. Besøger et sted, som jeg som sædvanligt ikke kan udtale. Men det er et af de 7 vidunder i Finland. Noget, som det ikke har lykkedes tyskerne at brænde ned dengang under krigen, så vidt jeg kunne forstå. Sådan et gammelt fiskerområde med sådan en meget kendt sø. Og så nogle bygninger her, som startede med at blive bygget 500-600 år siden. Gamle fiskermiljø. Jeg tror, de ældste bygninger her, de er 200-300 år gamle. Mange af dem har også været brændt ned i krig med Rusland, og de har haft det hårdt. Og det er virkelig flot. Gamle bygninger med tømmerbygninger og virkelig flotte både. Jeg kalder dem elbåde. Det er det jo selvfølgelig en sø, men byggestil, det er sådan lidt aflange både kæmpe bygge i weekenden. Virkelig, virkelig flot. Det er tirsdag morgen, en flot eftermiddagsdag her i september, og solen endelig kommer lidt frem igen. Og jeg sidder her i bilen med Statu. Hej! Som jeg bor hos her på tiden. Jeg læser til friluftsvejleder, en slags naturguide.
har fået lov til at tage med ind til skole og sådan noget, og det er deres fiskeriundervisning i dag, så vi har kører en lang konvoj her med båd og det hele, jeg har også min kamera med. Så skal du prøve at fange fisk, og jeg skal prøve at se, hvordan man får friluftsundervisning på fisk. Jeg er ud af et lille fint boligkvarter her i Munjo, hvor jeg har været i næsten en uge faktisk, og boet hos Satsu og Josefina, og det har været rigtig skønt. Jeg blæser begge to friluftsliv, og har været så venlig at invitere mig med på de ture, de har haft, og jeg har været med ud at fiske og sejle i motorbåd, og natfisket med gammel spyd, og alle mulige ting. Nu tager jeg videre. Kører østpå til Østfinland mod grænsen til Rusland. Ser vi ikke, at der også må være nogle flinke mennesker derovre. Forladt Munjo og traditionel sauna og Satsu og Josefina og Mita og Thomas og en masse dejlige mennesker, som jeg har mødt. Enten med at være der i næsten en hel uge. Og nu er jeg så nået frem til østsiden af Finland. Jeg kørte simpelthen bare direkte på tværs af Finland over nær russiske grænse. Og jeg er taget ind i en nationalpark, som hedder Olanka. Og i dag, der går jeg bjørneruten på 18 km, tror jeg, en vandretur. Det er enormt vildt her, der skulle være mange kongeørn, og sådan, det er sådan lidt mærkt i vejret i dag, så jeg ved ikke, om de flyver rundt med jer eller noget. Dem vil jeg gerne se. Jeg har set et par stykker allerede. Det er mega flot og mega stort. Og noget dertil, nu hvor jeg vender rundt og går tilbage, så 9 km hver vej har det været. Lige gået hen over den bro der. Det var noget af det mest nøje, jeg har gjort endnu. Den hopper en del. Men det er flot. Så skal jeg have noget sen frokost, og så tilbage til bilen og syde over. Der er måske en couchsurf-aftale i morgen, ved ikke. Vi må se. Der er mange sjove ting på sådan en tur. I dag der har jeg fået fornøjelsen af at få en lang tur med Lamo. Jeg kan også nede hos en, der hedder Nick, i dag her i Ruka i Østfinland. Og så spurgte jeg lidt, hvad der var af muligheder her i byen at lave andre, eller hvad man skulle. Og så sagde han, så blev der et forslag, at man kunne lufte hans hund. Han fik i går, tror jeg det var, Remo. Blanding af en husky og en beagle, tror jeg nok. Den er vældig aktiv. Men det er fedt. Der er mange måder at komme på tur på. Det er lørdag, og jeg er i Helsinki. Og jeg er faktisk på vej ud af Helsinki allerede. Jeg har ikke rigtig haft kamera med rundt på den måde. Jeg er på vej mod Turku på vestkysten af Finland. Men jeg har taget nogle lidt store beslutninger her på de sidste par dage. Finland har ikke rigtig, tror jeg, ledt helt op til mine forventninger på en eller anden måde. Så og så er det blevet mega koldt at leve på den her måde med bilen. Så jeg har taget en lidt drastisk beslutning, og jeg har bestilt en færgebillet til Sverige. Til Stockholm fra Turku på mandag i overmorgen.
Og så kunne jeg godt tænke mig at køre til Alperne. På en eller anden måde. Måske prøve at komme ned til Italien. Så kæmpe meget kørsel. Hvis det kommer til at gå sådan. Så tænker jeg at køre hjem til Danmark faktisk. Og ompakke bilen. Tage kanonen af. Tage nogle af de ting ud af bilen, jeg ikke bruger. Og køre til Alperne. Så skal færgen til Sverige bortes, og det er bare fuldstændig mærkeligt. Naturen har taget sådan en drejning, som jeg slet ikke havde tog at tænke var en mulighed. Altså, det bliver jo ikke Northern Daisy, nu bliver det jo Southern Daisy lige pludselig. Som de næste fotoalbum, som nu hedder. Eller videoklip, eller hvad der skal ske. Så nu har jeg jo færgen til Stockholm, jeg er fremme i Stockholm i morgen tidlig. Jeg skal sove i en kabine på færgen i nat, og så er jeg faktisk allerede tilbage i Danmark om en lille uges tid. Velkommen til min super fede nye crib. Jeg har bare alt her. TV, telefon, hvor jeg bare kan ringe til folk og bede dem om at gøre noget for mig. Hårdtør, masterbed. Hvis jeg får gæster, så kan jeg altid tage min gæsteseng ned. Privat bad selvfølgelig. Varmt og koldt vand. Do. Hvad mere skulle man have brug for? Og jeg er kommet til Stockholm, og jeg har fået fat i en gammel kending. Det er Jakob og Bjørne Jakob af Kulturenfjellet, som jeg træffede. Jakob og Anders. Jakob var. Og der har jeg overnattet i nat, og skal gøre det igen i nat. Mig og Jakob er taget ind til Stockholm for at se vaseskibet. Jakob har kontakter. Vi kommer lige forbi et akvarium, hvor Jakob kendte en, som stod bag kassen. Så vi er kommet i akvarium med kæmpe fisk. Ja. Så bruger vi lige en time eller to her, og så tager vi på Vasa-museet Atterborg. Kom ned i kloakken. Oj, Manus! Jeg siger godmorgen her igen på det sted, jeg sov den allerførste nat. Og det er den 30. september. Eller 29. I hvert fald fredag. Jeg har sovet her, præcis det samme sted. I bilen. Og det er helt det samme vejr, som jeg filmede første gang. Åen lader stadig dernede. Vi kan stadig gå ned og kigge. Solskin, og i går var det rigtig skidt vejr. Vær så god. Helio, Sydsverige, nyt kapitel, Southern Daisy begynder. Det bliver fantastisk.